Det er en historie om mange forskellige ting. Men det er først og fremmest historien om det teater, som vi fik ind i stuen i 2014, og som har været vores samlingspunkt lige siden. Ikke et hvilket som helst teater kan skabe sådan en besættelse. Men der er nu også tale om en helt særlig form for teater. Ja, fantastisk. Jeg var enormt optaget af det. Jeg blev altså nærmest så afhængig af det, så jeg godt kunne vælge store fester fra, sådan noget, for bare at være hjemme og sidde og lege med mit dukketeater. Altså, det gjorde jeg virkelig. Men altså, dukketeateret var en meget, meget stor, det var det vigtigste legetøj, eller hvad man kalde det, interesse i de der år, fra jeg var 10 til 14 år. Det var absolut centralt. Jeg havde også nogle venner, men altså min bedste ven, det var mit dukketeater. At det legetøj så ramte en streng dybt, for ikke at sige den dybeste basstreng i mig, og er blevet siddende lige siden, det var der ingen, der kunne vide. Og det var så æstetisk og så yndigt. Der var publikum på, og stole sat op i hjemmet og sådan noget. Det var meget skægt. Fantastisk. Ja, der er tale om en helt særlig form for teater her. Men lad os lige spole lidt tilbage til ham her. Alfred Jacobsen, lisograf og visionær teaterekspert. Fra 1880'erne og frem hyrede han nemlig tidens bedste teatermalere og illustratorer, og sammen producerede de nogle af verdens smukkeste modelteatre. Og kunstnerne må have kunne lide opgaverne, for ofte fik de kun et par teaterbilletter eller et måltid mad som løn. Snart havde han en flåde af imponerende teatre, 65 skuespil og omkring 665 billedark, som lige til i dag har gjort kreative mennesker endnu mere kreative. Og da Familiejournalen i 1914 begyndte at indlægge dekorationer og teatre i deres blade, blev modelteater pludselig udbredt til alle dele af befolkningen. Først da tv og tegneserier kom på banen i 60'erne, forsvandt det langsomt. Men det eksisterede heldigvis stadig. Og mange har haft deres bedste barndomsoplevelser med det. På min 10-års fødselsdag, der fik jeg et C-teater inden for Prios dukketeaterhandel. Og dertil fik jeg Aladdin. Det var en stor forestilling, ikke? Det var sådan en, der havde taget år at skære ud, hvis jeg selv skulle have gjort det. Så der var min lykke gjort, altså. Det var simpelthen den bedste gave. Da juletræet vi var færdige med at synge, så gik pludselig dørene op til spisestuen. Og hvad kom frem der? Et dukketeater. Og inde på scenen, der stod dekorationen til Skatteøen. Jeg er selv vokset op med et af Alfred Jacobsens teater. Et A-teater, det største af dem. Og sådan et fik vi som sagt pludselig ind ad døren igen i 2014. Hvis du går lidt frem der. Det har betydet en stor omvæltning i vores familie. Næsten som at få en hund og en masse ekstra arbejde til far her. Se bare. For hvis man tror, at et teater kræver mindre pasning end en hund, så er man fejl. Men nu har vi teateret, og så må vi hellere gøre det ordentligt. Derfor har Jakob, Sofia og jeg været ude og besøge alle de modelteatereksperter, vi kunne komme i nærheden af for at lære nogle tricks. Men der er stadig mange, jeg gerne vil besøge. En af dem er Ola på 91, som er pensioneret bankbestyrer og bor i et lille hus uden for byen Reykjende. Jeg har nemlig hørt, at han har bygget på et utroligt dukketeater i over 20 år, og det vil jeg gerne se. Dag med dig. Tak fordi vi måtte komme. Velkommen. Ej, hvor er det flot. Hold da op. Har du siddet og lavet alt det der? Ja. Kapitaler. Ja. Hvordan har du lavet dem? Hvordan bliver de så detaljeret? Det må du nok spørge om. Det kan vi ikke sige højt. Wow. Jeg bruger alle mulige materialer. Der er fabrikshemmeligheder her. Hold da op. Ola er meget fiks på fingrene og faktisk også uddannet billedkunstner. Men han endte altså med at bestyre en bank. Hvordan kan en bankbestyrer male teaterdekorationer? Fordi han har en fortid, som jeg har gået på kunsthåndværkerskolen i sin tid. Nå, okay. Og der har jeg lært at nørkle med sådan noget. Og skoven, det må jo så være
Ja, det er en af Carl Lunds dekorationer, jeg har lånt. Ja. Han var en kendt teatermaler, men jeg så det i en bog. Har du selv malet det så efter hans skitse? Ja. Fantastisk. Det er lavet på krydsvenér. Hvad søren, og hvordan har du lavet det? Det er gevær med aftrækker og sabler. Jeg har været inde og set på geværer inde i, Tøjhusmuseet. Tøjhusmuseet, ja. Og der har jeg stået og fundet ud af, hvordan sådan en lås ser ud. En snaplås. Ja. Er det så kulsoen, det her? Det er kulsoen, ja. Den onde. Og bambus er meget velegnet til at lave sådan noget. Her har Ola siddet i over 20 år og snittet og malet. Teateret blev dog hurtigt for stort til hans hus, og publikum er der heller ikke plads til. Du har noget, du kan vise mig nu? Ja, jeg skal lige lave et sceneskift. Ja, men vi venter bare. Det er fint. 7,5 minut, tror jeg. 7,5 minut. Vi tager tid. Ja, det gør med jer. Jeg får en røvfuld, kan jeg få. Derfor beder Ola mig at læse et par replikker højt, så han for første gang kan se sit teater i funktion. Vil du læse det der? Ikke for hurtigt. Ikke for hurtigt? Nej, sådan at jeg kan følge med. Jeg skal derover og styre figurerne. Hører den til her også? Nej. Nej. Jeg må hellere lade være. Ja, jeg tror, du skal holde dig væk. Så kan du læse, ikke? Ja, er du klar? Ja. Hans Majestæt er sammen med rådet og de høje militære chefer i gang med at træffe beslutninger om forsvaret. Majestæten bad mig om Det er hyggeligt at besøge Ola, og mens vi står her og øver, får jeg en idé. Jeg vil forære Ola en opførelse af hans forestilling. Hvordan ved jeg ikke endnu, men der skal nok vise sig en mulighed. Det var doch ærgerligt, nu hvor jagten er forberedt, og alt er så fredeligt og skønt her i Sydsjælland. Han er super ærgerlig over, at jagten er blevet afblæst. Jeg vil selv prøve at se det der, for jeg har aldrig set det i funktion. Så det er faktisk en lille hilsen, som jeg vil læse op. Nogle uger senere fylder Ola 92, og hans barnebarn Rasmus, som i sin tid satte mig i forbindelse med Ola, har lovet at læse mit fødselsdagsbrev op for ham. Kære Ola, tillykke med fødselsdagen. Det var hyggeligt at besøge dig i onsdags og se et flotte teater. Selvom jeg kun har mødt dig denne ene gang, føler jeg alligevel, at vi er våbenbrødre i vores sære hobby, som du indledte nøjagtigt i det år, hvor jeg forlod den, nemlig i 1980. Nu har jeg netop genoptaget den gamle teaterinteresse, og min gave til dig skal være, at når du har fået dit teater stillet op det rette sted, så kommer jeg og besøger dig med et hold af skuespillere og modelteatereksperter, og så skal vi spille et drama fra 1658 for et publikum udvalgt af dig. Tak, det var venlig hilsen, Martin det rører mig Ej, for sjovt. Ja, så kan vi endelig se et resultat. Så bliver det sat op Ja. efter 35 år. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg skal opfylde mit løfte til Ola. Men der skal nok dukke noget op. I mellemtiden vil jeg benytte lejligheden til at sætte et par ting i gang til vores egen forestilling. Jeg skal nemlig have noget lys klar, når børnene kommer hjem fra skole, så jeg kan lige så godt begynde nu. Blå, rød, gul, blå, rød, gul, blå. Der er mest blå. Tada! Det virker. Jeg var inde og se Poul Reumert som Christian 4. i Elverhøj, vores nationalklenodie. Og kort tid derefter arvede jeg Det Kongelige Teater som modelteater. Og det blev simpelthen mit kæreste eje. Modelteateret blev en tid for mig nede i kælderen hjemme i Sorgenfri, hvor jeg kunne udfolde mig sammen med et par kammerater. Det var 2 bestemte kammerater. Det var Karl Erik og det var Michael. De var med til at spille. Jeg kan jo nok ikke lægge skjul på, at det var mig, der spillede de fleste roller. Men vi lavede det her teater sammen, og det var simpelthen begyndelsen for mig og udviklingen af min kreative hjerne. Man kan jo selv bestemme tempoet. Man bliver jo ikke jaget op. Man er ikke i konkurrence med, hvor mange gange man kan skyde en person eller noget andet. Så man sidder virkelig og udvikler sin kreative hjerne. De bliver mere og mere til passive forbrugere af kultur, frem for at de får et aktivt bevidsthedsliv, at de tilegner sig deres fantasi, deres mulighed for selv
og give udtryk for deres følelser, deres angst, deres længsel, deres drømme, deres kærlighed. Lære at bemægtige sig discipliner, klaver, guitar, at læse, skrive, male, sy, modellere. Lære at lave syltetøj i stedet for at købe det. Lære at sejle. Lære at være selv herre over det. Være selv kilde til sine betydninger. Og ikke skulle være afhængig af at skulle forbruge sig til mening og til musik og til kultur som en fritidsbeskæftigelse, men en måde at realisere sig selv på. Og der hentede jeg så modelteateret op fra kælderen igen, og der havde jeg de skønneste år, hvor ligesom lyset fra Eventyrland slog ind af vinduet igen, og eftermiddagene blev uendelig lange, og man kunne selv klippe dukker, man kunne selv lave bagvægge, man kunne selv lave buske, man kunne selv sætte lys. En af de ting, jeg selv har savnet i Aladdin, det er der, hvor Aladdin kommer med alle gaverne til sultanen, som han skal give for at kunne få Gulnara til brud. Og der er Morgiane med, Aladdins mor, og sultanen siger, hvem er den kvinde omgivet af slavinder? Og så siger det er hans mor. Men der er ingen slavinder. Så nu tænkte jeg, at vi måske kunne få nogle slavinder med ved at tage denne her figur fra jorden rundt i 80 dage. Der tænkte jeg, at jeg ville male Morgiane ind her i stedet for. Og så se, om jeg kan få det til at se nogenlunde rigtigt ud. Det her er sådan, som Morgiane ser ud, når hun er fin. Og jeg har faktisk også malet hende bagpå, så man kan vende hende om. Men jeg vil gerne have det der, hvor hun bliver båret af slavinderne. Så hun kan komme ind her, så kan hun gå ud igen, og så kan hun komme ind som almindelig. Jeg gør ligesom sidst, at jeg begynder med hvid. Sådan så, at jeg først dækker det, jeg vil male. Så er det lidt nemmere. Så maler jeg hvidt hen over hendes tøj. Og sørger for at lade hænderne og ansigtet være åbent. Så skal jeg først have fundet farven på hendes kjole. Det er ligesom 2 farver, ikke? Eller kåbe. Det er den lyse og den mørke. De er ikke sådan helt lette at få styr på, de farver. Især ikke med denne her farvelade. Men blå skal vi i hvert fald bruge. Vi skal også have noget af den anden. Denne her. Og så er det ligesom om, der er en svag olivengrøn i skyggen der. Så vi tager lidt grøn her. Og måske lidt af den anden grønne. Og lidt okker. Og så rigtig meget hvid, fordi det er jo en lyseblå. Men den havde jeg jo allerede. Nå, nu må vi se, om det kan lade sig gøre. Først altså blå og hvid. Så skal vi have hende her, den unge Aunda, til at ligne den gamle Morgiane. Jeg kan jo godt bruge de øjne, som Aunda har, men jeg er nødt til at lave hende lidt ældre og have sådan lidt mere rynket. Så nærmer vi os et resultat her. Der har vi den liggende Morgiane. Og her var den gamle, den liggende Aunda. Altså folk, der kender den her, de vil godt kunne se det samme. Jeg håber, de synes, det er en sjov idé. Men der mangler flere figurer endnu. Nogle af dem kan måske laves ud af den menneskemængde, der står omkring Aladdin, når han bliver kronet i sidste akt. Kom, min elskede. Lad os gå ud og se din fars smil i dødens nat. Men heller ikke det er nu helt let. Ja, så skal man skære dem ud, men problemet er, at de hele tiden overlapper hinanden. For eksempel, prøv at se ham der, ikke? Han rækker armen op i luften. Hvis du skulle skære det fri, så ville han stå med armen op i luften, plus han ville have den anden dames hånd ind foran, ikke? Så jeg har snydt, nu skal du se, det har faktisk været ret sjovt, det her. Ham her, der havde hende der ved siden af, der viftede med et tørklæde, ikke? Så jeg tegner lidt om på det, så det ser ud som, det er ham, der vifter med et tørklæde. Eller holder et tørklæde fra den ene hånd til den anden hånd. Ej, sjovt. Ham herovre, som står med armen op, der har jeg simpelthen klippet hans arm ud og drejet den ned. Så det er den samme hånd, nu peger den nedad. Ja. Så er der ham her, der står med en, han står med en dreng foran, ikke? Ja. Der har jeg taget stykker af hans tøj og klistret sammen, så det dækker drengen. Og så har jeg
malet lidt også, og taget hans arm der, som gik frem, den har jeg taget og bøjet ned. Ja, man kan også se, at der er en lille bitte forandring. Der er lidt forskel der, lille bitte smule forskel, men man tænker ikke over det, vel? Nej, og man ser det også lidt langt væk fra, ikke så? Ja. Og alle dem her, fordi de skal jo gå i baggrunden, så har jeg også formindsket dem. Og sådan fortsatte jeg, indtil jeg havde alle de figurer, jeg skulle bruge. Skåret dem ud. Alt sammen, imens du har været i skole. Jamen, kort fortalt, så vil jeg sige, det vigtigste, der skete i min barndom, det var, at jeg fik et dukketeater. Og jeg kom til at beskæftige mig med det 24/7. Det var mange år. Alt for mange år. Jeg kom også til, altså da jeg så faktisk selv blev sådan en, der gerne ville arbejde med teater og komme ind på Aarhus Teaters elevskole, så slæbte jeg kraftedeme med mit dukketeater med til Aarhus. Men tilbage til Ola Svensson. Jeg havde jo lovet ham en opførelse af hans skuespil, og det tog det meste af efteråret at finde den rette flok til at hjælpe mig. Så dagen efter min 53-års fødselsdag, hvor det er fuldmåne, ankommer jeg til Præstø sammen med skuespillerne André Petersen, Christa Waldorf og Miki Stolt. Vi har først nået at øve replikkerne i bilen, og på grund af fuldmånen og spændingen har ingen af os sovet om natten. Ej, hvor ser det godt ud. Og så kom toppen endelig på. Ola har i mellemtiden fået et lokale til sit teater og samlet det i fuld størrelse. For første gang nogensinde. Jeg kender dig godt. Du har været så. Du er det samme ikke? Ja. Nu skal du høre. Bag scenen står alting meget tæt. Jeg er allerede kommet til at rive en figur på gulvet, så den skal limes. Så jeg fortsætter i undertrøje for ikke at komme til at ødelægge mere. Der er kun kort tid til, at publikum kommer, så vi går straks i gang med aftalerne. Hvordan ser det ud med den blå her, André? Altså, klokken er jo 7:15. Hvad er det, du vil skrive? Jeg vil skrive, om de kommer fra konge- eller damesiden. Af en eller anden grund skal alle figurer ud og ind i min side. Palle kommer ind fra hvor? H. Godt. Bol kommer ind fra? H. Fra H? Ja. Ja, H. Fra højre? Nå, okay, selvfølgelig. Hun går, og hvor går hun ud, Bol? H. Og så kommer Ib ind fra H. Og så kommer Bol ind igen, og hun må vel komme ind. Så kommer han ind igen, og der er selvfølgelig også H. Ja, H. Og så kommer Svend Gynge. Han kommer også fra H. Ja, hoveddøren er jo H. Altså, det er derfor, det hedder H. Det er hoveddøren. Kommer der et skud? Er I klar? Så laver vi en hurtig generalprøve på nogle udvalgte scener. Der er mindst 25 figurer og lys- og lydeffekter. Det lyder ikke rigtigt. Du skal have manuskriptet helt væk. Der skal også være nogen, der står herinde. Ja, det er flot, det her. Ja, du må gerne være kritisk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal være kritisk med. Jo, der er én ting. Vi taler som et hvert moderne menneske. Nej, det gør vi ikke. Alt for hurtigt. Vi taler ikke som moderne mennesker. Det kan jeg godt fortælle dig. Det er rigtigt. Vi skal tale langsommere, for vi er vide. Ola, hvad synes du om de to svenskere? Er det dumt, de snakker svensk? Skulle de hellere snakke dansk? Jeg synes, det er udmærket. Men når de taler svensk, så ikke for hurtigt, for så er det ikke alle, der forstår det. Nej. Det kunne være en måde at løse det på. Ja. Jeg må sige, jeg er nervøs for alt det der kamptummel Det skal du ikke være. og gynger ind og ud. Og... Det lyder smadret godt. Det ser næsten ud til, at vi kan nå det til klokken 21. Men midt i det hele vil Ola have os med på café. Altså, nu går vi hen og tager den pause, for jeg synes, vi bliver åndssvage. Det gør vi. Altså, jeg vil egentlig helst blive her. Ja, det er jeg godt klar, men... Der er masser af hyggelige caféer i Præstø, og havde det ikke lige været for den omstændighed, at publikum ankommer om en halv time, og vi ikke har styr på noget som helst, sad jeg såmænd gerne her og spiste ostemad med Ola hele aftenen. Der er 4 nisser, Jan. Der er 2 ældre. Vi skynder os hjem for at gøre det sidste klar, Det har nok lidt med min fødselsdag at gøre, tror jeg ikke. og nyder fuldmånen i de gamle gader på vejen. Vi er langt efter programmet nu. At føre figurer, læse replikker, ordne lys, dekorationer og musik på samme tid kræver flere arme, end nogen af os har. Oven i det hele har Ola fundet ud af, at stykket skal slutte med, at nogle nisser kommer ind og giver gaver til de medvirkende. Ja, træet bliver båret af nisserne ind. Båret af nisserne? Ja, altså de står på begge sider. Hvordan klarer vi den? Jamen, det skal du bare lade mig om. Vi får nogenlunde aftalt, hvor alting skal ind og ud, og så bliver vi nødt til at lukke publikum ind, som allerede har ventet en halv time uden for døren. I skal sætte jer her foran, der er de gode pladser. Så kan forestillingen endelig gå i gang. Vi slår på klokken, og så kører toget.
Det er dog en forfærdelig situation at være i. Mutters alene her i præstegården. Du skulle vare din mund, du med alle dine sidespring. Bol kan skaffe skillinger i huse. Hvor har du dem fra, Bol? Har du igen stjålet? Nej, de er ærligt fortjent. Jeg vil gå mig en tur i det dejlige vejr. Det er så sjældent, jeg har tid til det. Vi skal nok have blå skørt ned. Blå skørt. Blå skørt ned. Ja, det er op. Majestæten bad mig at tage et detachement af ryttere ned til Jungs Hoved og underrette deres nåde om tilstanden i landet. Vær det for tiden, når de bringer mig, herre borgmester Nansen. Nu hvor jagten skulle til at begynde her. Er den svenske hær nået frem til Præstø og huserer og plyndrer og brænder huse af? Ja, det var dog ærgerligt, nu hvor jagten er forberedt, og alt er så fredeligt og skønt her i Jungs Hoved. Vår konge Karl den 10. Gustav vælger at gøre Danmark til en svensk provins. Nå, der har vi høvdingen med følge på vej op langs skovbrynet. Nu bliver svenskerne fanget. Tak for jeres mod, folkens. Musik. Nå, der er du, Pind. Så du noget på din rute? Sluk bålet og slet alle spor. Ip har lagt brænde til ret i ovnen. Må de komme ind? Jamen, de er alle inviteret til juleaften på præstegården. Du så skal have det de gamle nisser, de 2 gamle nisser. Nå, er I blevet med til alle sammen og smagt til maden, ja? Det giver nu til julefest. Det giver for. Det lykkedes ikke Ola at gøre sine børn eller børnebørn interesseret i modelteater. Og så alligevel. For havde det ikke været for hans barnebarn, Rasmus Mark Pedersen, Amen. der dengang var journalist på Radio 24/7, og som jeg fik kontakt til gennem Knud Romer, som også er modelteaterentusiast, var det aldrig blevet til noget. Så noget har forplantet sig ned gennem generationerne, og det er jo det, der er meningen med det hele. Samvær, familiesammenhold, inspiration, dannelse, kunst, fordybelse, og måske noget så gammeldags som kærlighed. Modelteateret har det hele. Og for mig vil Ola altid stå som en, der forfulgte sine drømme, selvom det tog ham et helt liv at nå derhen. En bankbestyrer, der først som pensionist kom tilbage til billedkunsten og teateret, hvor han havde sit hjerte. Jeg føler mig beæret over at være blevet en del af den historie. Universet er kæmpestort og fuld af historier, men lige foran vores næse er nogle af de bedste. Hjemme hos os selv skal vi nu forsøge at opbygge den flotteste af alle scenerne, nemlig Vidunderhulen. Lampen må jeg også huske at få med. Ellers bliver fætter bare vred igen. Og vi skal også finde en smart måde, Aladdin kan komme ned i hulen på. Så sætter vi den der. Men alt det kigger vi på i næste afsnit.